4 danske sygeplejestuderende har valgt at tage deres praktik på et offentligt afrikansk hospital, hvor behovet for hjælp er størst. De 4 piger er over halvvejs i deres studieforløb i Danmark. De vil i de næste 2 måneder indgå i det daglige arbejde på hospitalet i Uganda, side om side med de lokale sygeplejestuderende og lægerne. Are you going to take blood samples? Yes. De 4 danskere bliver fagligt voldsomt udfordret. Okay. Sådan. Push, push. Push down. Så siger det.